Der er despoter, diktatorer og grumme magtmanipulatorer. Der er adelsmænd, der er dumme som en mur. Der er tyranner, som regerer og har så dårlige manerer, at de minder om gorillaer i et bur. Han havde magt, før han kunne gå. Han er så cool, han er så rå. Han er stjernen i en tusindårig slægt. Et mysterium og en ener. I Mesoamerika mener man, at alt hvad han har lavet er perfekt. Han er herskeren i nationen. Han har tjek på trenden og tonen. Han er alfa og omega monster sej. Det perfekte land er fedt, og han forlanger ikke så lidt. For han ved, at det perfekte land er. Hvad er hans navn?